Hvad siger der en ting? Inger, jeg fik den. Hvad er det, du siger? Jeg fik den, jeg har fået den. Hvad for en? Den lejlighed, vi talte om, du ved, ovenpå hos Hansens. Fik du den? Jeg fik den, jeg har fået den, lejligheden. Tænk, nu kan vi gifte os. Ja, sig mig, hvornår kan du det? Allerede til den første. Bare lidt af det, der skal til i et velordnet hjem. Det er godeste. Fik du fri i dag? Ja, men kun i dag. Åh, for søren, så vi skynder os lidt. Hvad skal du først se? Jeg har pludselig nogle møbler af, så vi skulle ud og se på. Jeg er kommet for at se på kamfertræskisten. Værsgo, der. Tak for det. Tak. Hvad synes du, Jørgen? Netop sådan en kunne jeg godt tænke. Ja, kisten er skabt god nok. Pænt og ærligt stykke arbejde. Den har bare én fejl. Den er for dyr. Nå, det er da sjældent at høre. Ja, jeg mener, den er for dyr for jer. Ja, ja, bitte venner. Jeg ved nok, at I har penge på jer. I har resten af sparekassebogen. Og de har solgt deres motorcykel, fordi I skal giftes. Og de har fået en check fra deres far. Jamen, hvor ved I dog det fra? Jeg pusser mine briller og kigger på folk. Jeg pusser mine briller og kigger på møbler. Møbler og mennesker skal stå til hverandre. Jeg sætter ægte møbler til ægte mennesker. Og jeg sætter forloren stads til forlorene folk. Kunderne skal have, hvad der passer til dem. Og hvad passer så til os? Unge mennesker. Unge møbler. Ja, tak for rådet. Kuglebord med hollandsk udtræk. Fire tilsvarende flotte spisestole. Arkitekttegnede bedårende pude i en del sofa. Storbuet behageligt endestol. Fire særpræget fasonbuet salonstole. Pragtfuld særpræget chartonskab. Raffineret indrettet. Vidunderlig grønprikket håndvæg i møbelstof. Ønskemøblement. Helbuet sokkelben. Sengehjørner med nedadløbende ioniske søjlerelieffer. Klædeskab med tre oplukkelige døre. Puffmagasintaburetter med helbuet sokkelben. Toiletmøbel. Pragteksemplar. Udvendig fasonpåskåret krystalspejl. Garantibevis. Luksusdagligstue med megabetræk, meget smuk og særpræget model. Pudemarkerede sæder med snoreagermander. Det her møblement, det er kun ganske lidt brugt, og derfor kunne få det til en yderst fordelagtig pris. Jamen, hvad er det der? Nå, den rand der, den kan let fjernes. Åh, se, jeg kom til at tage mandens briller med. Jeg pusser mine briller. Bare det ikke bliver for dyrt. Jamen, de strækker betalingen over 3 år, så er møblerne deres. Ja, det er en formue, de lægger op. I stedet for at bruge pengene til andre ting, så
så anbringer de dem solidt i møblementet. Og jo dyrere møblement de køber, jo flere penge lægger de op. Den, der køber dyrt, køber billigt. Skal vi så sige, at jeg sender det ud sammen med det soveværelse og den dagligstue, vi blev enige om? Ja. Ja. Ja, det kniver jo lidt med at komme igennem. Det er det eneste sted, det kan stå, hvis vi ikke vil stille det på højkant. Se nu, hvad du har gjort. Se, der er kommet en helt hvid rand. Åh, det pæne bord. Du har også godt tænkt dig lidt om. Nu skal man få dig til bordet. Bare vi to har en anden. Ja, min mand har glemt at give mig penge. Kunne det ikke komme igen senere? Ja, men sidste gang lovede de jo. Ja, jeg ved det, men... Ja, så kommer jeg igen. Hej. Er symaskinemanden igen? Ja, jeg hørte det. Hvad skal vi gå? Der er jo ikke slet en til den før. Der er også lys og gas den der. Ja, det er. Lys og gas og symaskinen, støvsuger, huslæge, skaffer, møbler. Møblerne, du. Og radio. Og Axel, jeg er så bekymret. Så se, det går nok, det går nok. Jeg kunne tale med møbelmanden om at få henstand på grund af omstændighederne. Du ikke lade være med at ryge. Du ved, det generer mig sådan på tid. Jeg kan gå ind i dagligstuen, men jeg bare, mens jeg ryger min aftenpige. Dagligstuen? På en ganske almindelig hverdag? Nej. Er der til at bruge? Så skal jeg bare gøre den stand igen. Men værsgo, gør du bare, som du synes. Det er nu så rart, hvis du står pænt, når der kommer frem. Godt, så lad jeg være. Jeg kan altså ikke forstå, at du har råd til at ryge så meget. Hvor skal den ellers stå? Der er jo ikke plads andre steder. Det
godt gjort. Her betaler man husleje for 3 værelser, så der er ikke engang plads til en sølle barneseng. Nej, vi lukker ikke op. Vi kan ikke tage nogen ind, sådan som her så. Men vi kan da gå ind i dagligstuen, hvis det er gæster. Nej, vi kan ikke tage nogen her i gætten. Vi er ikke hjemme. Enten er det gæster, eller også er det en regning. Vi bliver nødt til at se efter. Det er venlig at finde det her. Ja. Det er dernede. Hvad var det? Et anbefalet brød. Med penge? Fra møbelhandler og mad. Inden 3 dage. Jamen det kan han da ikke. Han har loven på sin side. Hvad så med alle de penge, vi har ikke? Du må prøve, om jeg kan låne. Se at finde en udvej. Når de strækker betalingen over 3 år, mærker de næsten ikke afdragende. Nej tak. Jeg tror hellere, at vi vil begynde det mindre flot. Og så videre, at vores møbler går an. Nå, hvad byder vi så for det? Det er jo en dejlig hjemmefra fra middelalderen. Se rigtigt på den. Den ser ud til at være flere hundrede år gammel. Læg mærke til de smukke billedskære arbejder. Den er gammel nok nu. Åh, fy den barns misårsæt. Ja, den er mægtig. Nu skal der bare have ormhuder. Samme auktion gør også andre slags møbler og andre slags møbler. Så har vi katalog nummer 84, en mahogni armstol. Dejlig stol, som man sidder bekvemt. Denne stol har stået i et gammelt kultiveret embedsmandshjem. Mor boede i en 8-værelses lejlighed for at have plads til alle deres pinde og smukke møbler. Huslejen tog alt for meget af fars gage, og så måtte der spares på alle andre områder. Lige fra jeg var ganske lille, kan jeg huske, hvor travlt mor havde dagen lang i huset. Der var nok at gøre i de 8 værelser, og ikke råd til huset. Men stuerne stod fine, som på et museum. Sid så pænt, og sid så stille.
sid nu pænt, sid nu stille. Værsgo. Fiskeboller. Jamen, det er jo der første gang i denne uge. Jamen, lille Marie-Louise, jeg siger jo ikke noget. Fiskeboller er absolut en sund og madnærende spise. Kartoffelfrikadeller. Elisabeth, kartoffelfrikadeller er absolut en sund og nærende spise. Ja, jeg ved det. Masser af små fattige børn vil være henrykt. Elisabeth! Men pas nu på, der er de gamle krystalglas. De er jo ikke til at få mere. Flyttede hjemmefra, og far døde. Mor blev tilbage i den store lejlighed. En lille ensom gammel dame, plaget af gigt og økonomiske bekymringer. Mor skulle flytte hen i en mindre lejlighed. Og opgive hjem. Og sælge møblerne. Ja, barndom. Nej. Det skal stå til jer. Det skal I have. Når jeg engang falder fra. Men da mor døde, sendte vi alle møblerne på auktion. Vi havde ikke plads til dem, og ikke brug for dem. Og vi ville ikke være slaver af vores egne møbler. 60 kroner fod, ingen højere. 65. 65. Ingen højere. Så har jeg altså noget at begynde med. Når folk skriver selvangivelse, så gælder der om at få det hele til at se så billigt ud som muligt. Men når folk køber møbler, så skal det se dyrt ud. Jo, for naboerne skal duperes. Der er nogen, der begynder med et komplet hjem. Store, fine, dyre møblementer og pyntestuer, som man ikke engang må gå i til daglig. Og det hele købt fikst og færdigt fra begyndelsen. Tænk, det synes jeg er noget så trist. Jo, for så har man jo ikke den fornøjelse senere at gå og anskaffe sig noget nyt. Der må være plads til menneskene i et hjem. Så må møblerne komme i anden række. Vi begyndte meget småt. Her skal de forresten se. Her er et billede af vores bryllupsfrokost. Jamen her er det ingen spisebord. Ja, man kan da ikke have alting. Ja, det er altså den der, der er til salg. Nej tak, jeg tror ikke. Nå, nej, det er der selvfølgelig ikke noget at sige til. Jeg har faktisk også foræret min kone det her i stedet for. Nå børn, og hvorfor har mor så fået det fine nye skab i dag? I dag er det mors fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Det var fint børn. Kan I så gå ned og lege igen? Det er altså et meget godt skab det der. Men der er ikke plads nok i det. Derfor så har vi også anskaffet det nye der. Jamen, det er jo mindre. Ja, det er mindre udvendigt. Men det er større indvendigt. Jamen, hvordan det? Jo, se nu her. Ovenover hver hylde skal man have plads, så man kan stikke en hel arm ind, når man vil tage noget ud. Alt det overflødige rum sparer man her ved at have bakker, der kan trækkes ud. Har de i grunden nogensinde tænkt over, hvad der er i sådan et skab? Nu skal de bare se. Men hvad er det, du gør? Herregud, det skal flyttes alligevel. Se,
så meget står der i det almindelige anretterskab. Og her fylder det ikke mere end så meget. Det må jeg sige. Hvorfor man fat i sådan et? Ja, vi har fået den brugsforening. Du værer som med kammer, søde lille frue. Her er skam ikke net og plads for større fester. Et hjem er bare dagligdagens tumlet plads. Her skal vi trives, elske, kives, passe dagens dans. Mod alt der er forloren, danner vi en hånd. Du værer som med kammer, passer vores sæson med bedst. Når blot de selv forstår at gøre hvert der til en fest. Ja, jeg vil en falde altså komme til at tage deres briller med. Så, det kan jeg da ikke forstå. Jeg har skam ikke savnet dem. Jamen, jeg har dem jo her. Jamen, det er jo mine egne. Ja, hvad sagde jeg? Hvordan gik det så med indkøbet? Jo, det gik fint. Det var ret. Og nu da I skal giftes, så må jeg måske have lov at ønske jer en rigtig lys og lykkelig fremtid. Stole, det er det, man begynder med, for det er dem, der danner kernen i hjemmets hverdag. Det var stolene. Her er spisebordet, og her er et klapbord. Spisebordet har hollandsk udtræk, og de kan sættes sammen til et langt bord. Ikke alene borde, men også reoler og skabe passer sammen så fint som byggeklodser. Lad os bygge hjemmet op på en fornuftig måde, og købe møblerne efterhånden, som vi får brug for dem og råd til dem. Et bord og nogle stole, det er starten, og det skal være enkle og bekvemme. Men se en yndig slagbænk. Skidt, så lad os tage dem. Der skal vi hygge os, når vi er inde hjemme. En gammel skænk. Nej, heller et moderne skab. Det er faktisk mere praktisk og tager ingen plads. Og der i at der skubber til alle dine glas. Et skrivebord med udskriftsklap, en lille vægreol. Og husets herre ønsker sig en rigtig gyngestol. En enkelt sovediva, det er starten. Vi har jo ingen plads til dobbeltsenger. Næh, se en lille vugge. Ja, du bestemmer farten. Vi vil, hvad vi skal have os inden alt for længe. En taburet, en fix kommode og et spejl. Hvor du kan se dig selv, du søde lige fra tå til top. Og hvor jeg skal da ikke forsømme min makeup. En kvindes rette plads er altid foran hjemmes spejl. Jamen jeg ser jo bare ikke for at finde mine fejl.
lykke med en enkel stue med pæne ting og kun bestemte gæster. Du har sådan en kammer, søde lille frue. Her er skamække, net og plaster og fester. Et hjem er bare dagligdagens tumle plads. Der skal vi trives, elske, kives, passe dagens dans. Mod aldrig op for loren, danner vi en front. Og hver altså med kammer passer vores sæson med bedst. Når blot de selv forstår at gøre en fest.